Umage betyder, at man over et længere forløb har gjort alt, hvad man kan for at opnå noget. Og det at gøre sig umage er en helt essentiel ting, hvis man gerne vil være god til noget. Der er mange, der tror, at det kan gå hurtigt, men langt de fleste ting, og det vi gør her, det er at lave talentudvikling og se, om man kan få nogen, som har en drøm om at blive dygtig. Og i det, der er det helt, helt afgørende, at man hver eneste dag gør sig umage, for ellers så bliver det ikke sådan noget, så er der nogen andre, der gør det. En af vores værdier er mod, og den spillestil lægger op til, at man er modig, og at vi gør tingene på en bestemt måde, men også at få skubbet grænsen for, hvad der er risikobetonet. Der er nok nogen, der sidder og tænker, at det var risikabelt, men vi føler ikke, at det er risikabelt. Det er risikabelt, hvis ikke vi gør det, fordi så kæmper vi på samme bane som de andre, som dem, der er større og stærkere, har flere penge end os. Jeg er meget stolt over, at vi er så mange mennesker, som på det her sted, et sted i Farum, arbejder på den helt store klinge globalt, regionalt, lokalt med at skabe veje og udfylde drømme eller opfylde drømme for piger og drenge i takt med, at vi også udvikler deres personlighed. Den vision, synes jeg, er helt fantastisk. Det er jeg meget stolt over, at vi arbejder i takt og at vi gør tingene for så mange mennesker. Eller hvis jeg skulle sige tre ord, som kendetegner så vil det stadigvæk være holder. Det at arbejde sammen. Det, at jeg synes i hvert fald, at det synes vi her, at mange ting, de fleste ting her i livet, det handler om at vide, at man hører sammen. Hænger. Så synes jeg, det kendetegner os, at vi er modige. At vi tør at gå nye veje. Og så ingen tvivl om, at det vi har talt om, at det at gøre sig umage. Altså, vi vil gerne være kendte for, at vi er nogle af dem, som gør os umage. Jeg tror, hvis du taler med ungdomslandsholdstrænerne, der får nordsjællandske spillere med, så siger de arbejder hårdt. De gør meget. De træner ekstra.